Goddag, Mads Hartvig Jensen fra Jensen Grill. Vi skal lave fasan. Vi har en kok og en høne. Hønen er flået, den anden er plukket her, så vi tilbereder lidt forskelligt. Så vi starter her med fasanen. Prøver at få lidt ind i også her. Laurbærblade. Lidt timian oveni her. Putter vi herind i, og så tager vi og den anden her. Så har vi lidt bacon. Så tager vi vores baconskiver her. Så er fasanen klar. Så er der grøntsagerne her, dem hakker vi ud i sådan nogle pæne stykker her. Og så et rødløg, og det skærer vi bare i nogle lidt grove stykker. Og så skal vi have cirka 50 gram smør i. Vi starter med at sætte grøntsagerne ind herover. Vi har stillet Jensen-grillen sådan, så vi har direkte varme i den ene side og indirekte varme i den anden side. Og så tager vi de her fasaner og griller dem af herover. Så man lige holde øje med den, fordi der er bacon på her. Nu har grøntsagerne lige sådan fået lidt farve, og de der er færdige. Så skal vi have lidt rødvin hernede i. Og så en chat cognac. Og så tager vi de her fine grillede fugle nu og lægger herover i. Ej, vi skal lige have lidt fine bacon med her. Og så flytter vi det her over, hvor der er lidt varmere. Så skal det have et kvarter, højst 20 minutter. Man kan godt sådan nogle gange undervejs, så lige hælde lidt rødvin henover her, eller sovs. Så er vores fasaner klar til servering her. Vi havde en kok, som havde skind på, og en høne uden skind. Vi puttede persille, timian og laurbærblade ind i den. Den uden skind på barderede vi med bacon. Den med skind på puttede vi lidt bacontern ind i. Så tilberedte vi grøntsager med smør og grillede fasanerne af. Lagde det hele op i samme fad og hældte et par glas rødvin og en lille smule cognac. Og det dufter helt fantastisk. Velbekomme.